Jeg står her lige midt i Smilets by. Aarhus rummer jo en fantastisk historie. Det var jo sådan tilbage i vikingetiden, der var Aarhus jo et centrum for handel. Det var det jo, fordi Aarhus lå jo rigtig centralt her, lige ud til en åben bugt. Men når man ligger ud til en åben bugt, så er man jo også enormt sårbar. Derfor så havde vikingerne udkigsposter på Helgenæs og på Samsø og på Tunø. Så hvis der sejlede en fjende ind i farvandet, så blev de simpelthen bagholdsangrebet fra de 3 steder. Dengang, tilbage i vikingetiden, der fungerede Aarhusbugten nærmest som en by. Vikingerne, de så ikke den blå motorvej her som nogen forhindring. Så de sejlede jo bare lige over til Helgenæs, eller til Samsø, eller Tunø. På samme måde som vi i dag siger, at vi tager lige toget op til den nordlige ende af byen. Og lige præcis det er jo enormt trist så at tænke på, at udviklingen har gået den vej, at Aarhus er blevet gigantisk, mens Helgenæs, Samsø og Tunø er blevet mere og mere affolket. Og det, som jeg selv kæmper for som landdistriktsordfører, er heldigvis også i tråd med det, som Center for Aarhus Bugt, de prøver at kæmpe for her lokalt i Aarhus. Nemlig at gøre Helgenæs og Samsø og Tunø meget mere attraktivt for aarhusianerne. Derfor så har Center for Aarhus Bugt lavet den her udstilling på den flodpram, vi står på, hvor de viser det skatkammer, som ligger faktisk lige herude. Hvor de viser, at du skal ikke køre mere end en time for at være på Mols, du skal ikke sejle mere end en time for at være på Samsø eller Tunø, og for at vise, hvad det er, det rummer af specielle muligheder. For eksempel her. Tunø Kirke, som jeg har været i en del gange, den er fantastisk smuk, både indeni og udenfor. Og da jeg talte med projektdirektøren for Center for Aarhus Bugt, der sagde han til mig, hvis vi med den her udstilling kan få bare én familie til at besøge Tunø, så har det bare været det hele værd. Så det håber jeg virkelig for dem.